jer, og velkommen tilbage til Napoleon Total War. Sidste gang efterlod jeg lige her, hvor vi counterattacker det siege, som er på Danzig. Let's get to it. Lad os se, hvad vi har. Først og fremmest, så ved jeg, at jeg tager de to regimenter her. Og det plejer dem hernede, for vi får ikke brug for dem. De skal ud af slagmarken. Vi ved ikke, hvor fjenden deployer, fordi at vores Christian Fine ikke er højt nok level. Men vi ved, at vi kan gøre nogenlunde det samme, vi gjorde sidst. Hvilket er, at vi tager vores lancers, sætter dem der, generalen der. Alt infanteri, undtagen det der, laver vi en linje her. Og bruger som vores mainline til at rykke fremad. Det er det, vi kan med den linje her og den arme, vi har. Forhåbentlig så er det nok til at stoppe ham. Så det, vi gør, er, at vi beder dem her om at løbe derud. Så beder vi alle vores lancers her om at være gruppe 2. Gruppe 1. Vi kan være heldige, at vi kan marchere under den her bakketop så lang tid som muligt. Gruppe 2. I skal på flankemanøvre. Og vores general, han skal mere eller mindre bare blive, hvor han er, tænker jeg, er det bedste for ham. Vi kan nu bede de her to regimenter, som er uduelige, om at forlade slagmarken. Og det gør altså så, at vi får reinforcements ind heroppe fra. Og jeg tænker ikke, at der er nogen grund til, at vi kan bruge ham her. Så lad os bare få ham ud også. Vi kan bruge de her Holstein Guards og de her Slesvig Guards, som vi ikke rigtig har set. Vi lige gør sådan her. Holstein Guardsne i grøn og blå. Og Slesvig Guardsne i turkis og blå. Vi har så det lige nu, at vi spawner direkte bag fjenden. Og vi stormer lige ind i hovedet på det der. Han har rigtig meget artilleri. Hold nu kæft. Take them out. Forhåbentlig så er vi overlegne. Selvom vi ikke har veteran scene, så burde vi altså have den nødvendige melee. Winning slightly, hvilket ikke burde give mening. Men det er nok fordi, at han begynder at skyde på os, og vi kan ikke være træde ved det. Allerede nu er vores grenadier begyndt at tænke på at løbe. De bliver også bombarderet af et hav af batterier. Så lad os bare få rykket lancersne tæt på. Our men are running for. Løber allerede. Jeg har allerede fortrudt de her soldater. Men det kunne også have noget at gøre med, at der blev skudt fra forskellige linjer. Men hold nu kæft. En bunke lort. De der i hvert fald er. 10, 15, 12, 11. Ja. Ikke noget at råbe hurra for i forhold til, hvad de koster. Det eneste, vi kan være glad for lige nu, det er, at det har nok også noget at gøre med alle de kanoner her, der altså har skudt på det artilleri. Eller skudt på vores heste. Vi får nu artillerien på banen. Det kan vi ikke bruge til noget. Lad os redraw, før det bliver reddet ned, og det gør det nu. Det er ulempen ved at komme ind hernede bagved. Og allerede nu kommer der også noget ind her, og vi kan ikke bruge det til en skid. Det bliver skudt i stykker. Det er noget lort. Get out. Og mere artilleri, der kommer ind og bliver skudt i stykker her. Det er Daniels artillerister. Vi kan ikke bruge det til noget. Vi kan ikke gøre noget ved det. Det her er en dødszone lige nu. Get out of the battlefield.
Select. I bugt. Og de kan bare stå og slå på os. Kom så, ud. Ud. De bliver slået ihjel. En efter en. Our men are running, sir. Jeg ved det. Åh, det her, det er lol. Håndsvagt. Der er for... Med et svær kan vi destruere en hel kanon. Det er altså det, der sker lige her nu. Ud. Og der bliver vi med at vælte kanoner ind. Og vi kan ikke gøre noget ved det. Ud af slagmarken med jer. Red så meget, som I overhovedet kan. Kom så. Select. Ud. Og der kommer mere og mere og mere 12 limpers ind. Og jeg trækker dem altså bare ud en efter en, fordi at vi kan ikke bruge dem her. Vi bliver skudt i stykker, inden vi når frem. Ud med jer også. Lad os få den her linje herop. Lad os få de her heste. Hvad har vi her? En hovitser. Ud af marken. Ud med jer. Endelig noget, vi kan bruge til noget. Linjeinfanterister. Ryk frem, så vi kan stoppe. Vi kan måske, hvis vi stopper dem. Lige nu gør sådan her. Lad os se, hvad han gør. Han bomber i hvert fald bakken her, og det er til vores fordel, at han ikke kan skyde på os. Ærgerligt, at vi var nødt til at trække alt det artilleri ud, men det var vi altså. For at få de her infanterister ind, der kan forsvare vores artilleri. Det er nu dit formål at skyde der, og kun der. Han svarer nok tilbage lige om lidt med kanoner i massevis. Men hvad kan vi gøre? Vores Lancers committer vi i hvert fald ikke endnu. Vi kunne måske... ...ramprokere. Det er fint nok, lad os bare. Men nu kan vi se her, han er i gang med at vende kanonerne. Så meget andet end det vi allerede gør, hvilket er at stå her på den her side af højderyggen, hvor han ikke rigtig kan skyde på os. Vi kunne selvfølgelig prøve at se, om vi er heldige og kan stille os her på den her side så meget som muligt. I håb om, at han ikke kan ramme stadigvæk, men jeg tror det. Frem skal vi i hvert fald. Eller andet her ved at skyde efter dem her. Hans general, det kan være, det hjælper lidt. Han reagerer i hvert fald nu. Ja, kan blive ramt lige nu. Hvordan de gør det, det ved jeg ikke, men han kan altså skyde op over. Løber ud for vores rækkevidde, fordi at han åbenbart ved, at vi skyder på ham. Så hvad kan vi gøre ved det? Ikke så meget.
Vi rykker stille og roligt frem. Jeg er ikke sikker på, at vi kan committe alle vores lancers. Vi skulle måske gøre det. Og sige, fuck it, let's go. Herover, der vælger han i hvert fald angribe os med sin heste. Jeg tager ingen chancer direkte i square. Spørgsmålet om han er klog nok til at... angribe vores artilleri. Eller hvad han gør. Så hvad er din plan med alle dine klamme mænd der? Kan vi få gjort det af? Det behøver vi ikke, han stikker allerede af. Lad os få sat dem op her og håbe på, at han reagerer. Lad os få reddet dem ind over her og den her vej. Jeg vil altså gerne prøve at se, om jeg kan snipe hans general. Linje igen. Hvad kommer der der? Lancers. Vi står i sikkerhed forholdsvis lige nu. Vi har brugt 12 minutter på slagmarken lige indtil videre. Det er ikke det mest spændende, men hvis jeg rykker frem i den der kæmpe linje af ild, så har vi tabt. Så det vi prøver på lige nu, det er at snipe hist og pist, hvad vi kan af heste og andre ting. Provokere et angreb af de der lancers, hvis vi skyder på dem. Det kan vi håbe på. Det jeg prøver på lige nu, det er at fremprovokere et angreb. Med vores heste her. Han er så fokuseret på at skyde på vores infanterister, som forholdsvis står i sikkerhed. Det er meget, meget, meget fristende at gøre sådan her. Kom så. Jeg ved ikke helt, hvad han laver, men jeg håber lidt på, at vi kan nå det. Lancers, go! Ja, anti-cav smadrer det. Vi får fremprovokeret et angreb herover, hvilket gør, at vi kan byde lidt på dem. Vi stiller i square formation. Håber bliver det nok til at stoppe ham. Hvad siger vi herinde? Har vi slået hans general ihjel? Ikke endnu. Han er der. Efter ham. Vi har nogle chasseurs, der står og skyder på os. Vi skal altså have taget hans general. We have killed their general, sir. Fantastisk. Now they must break. Så kan I løbe herned. Og så får det hernede i bunden, og I kan nu fremprovokere et angreb der. Hold the line, boys. Hold the line. Surprise!
altså have hjulpet en hel del. Kommer nogle chasseurs her. Lad os lige trække de her mænd væk. Lad os se her, om vi får... Han stormer vores artilleri. Der er ikke så meget, vi kan gøre ved det. Vi kan ikke gøre så meget. Han angriber artilleri. Han når at flygte lige sidste øjeblik. Lige nu, der er vi heldige. Hvad har han tilbage, heste? Kan vi fremprovokere noget mere? Vi kan måske fremprovokere et angreb der. Hvis vi kan få taget alle hans heste ud, så har vi altså en fordel nu. Et kvarter har vi brugt på den kamp her. Lad os se, hvad der sker, hvis vi spoler lidt i det. Det lader til, at de er på vej. Giver lidt op igen og tænker nej. Der er noget Colondi attack, der måske kunne være interesseret i en lille... Se her, kan vi snipe? Se om vi kan snipe. Jeg tror det ikke. Jeg tror ikke vi kan det, men vi kan prøve. Altså vinde den her. Fordi vi er anti-cav. Et charge mere. Losing slightly. Let's hope that is the truth. Så gør vi sådan her. Han står altså og skyder hernede med de her French Egyptian guards her. Det er lidt et problem. De er væk. Godt. Lad os løbe lidt væk, fordi han vender sine soldater om lige nu og begynder at skyde på os. Og det er ikke det, vi gerne vil lige nu. Linje der. Det lader også til, at han mere eller mindre skyder sine egne mænd lidt ned, stille og roligt. Bare fortsætter med at bombe den der stakkels højderyk i stykker. Kan vi snipe i det regiment? Jeg håber det. Kan vi måske tage det ud også? Lad os håbe det. Det er det, jeg går efter lige nu. Vender han sig om? Det gør han. Og det er nok et mislykkes angreb, men håber vi så kan vi gøre et eller andet ved det. Vi har masser af reinforcements, vi kan få ind. Han har vendt alle sine mænd om, og er begyndt at skyde på os, og det er suicide det her lige nu. Lad os få dem væk. Our men are running, sir. Ja, men vi fik to af hans artillerikanoner til at stikke af. Det er mere end jeg havde håbet for. Kun 3 tilbage. Lad os spole lidt i det. Ingen af vores heste stak af, men de tog i hvert fald en ordentlig slatskade. Lad os se om vi ikke kan gøre det igen. Jeg tror det ikke. Kan vi stille og roligt rykke herop? Der. Kan vi stille og roligt rykke herind, uden at han angriber os? Lad os prøve. Forsøget værd. Og hvis det går galt, så går det galt.
vi skal altså bare have det artilleristykke væk, og det fik vi. Der må stikkes af, og hvis du... Our men are running, sir! Jeg håber, de kommer tilbage, men vi fik snipet endnu et artilleriregiment. Og hvis de ikke kommer tilbage, så kommer de ikke tilbage. Men vi fik altså stoppet dem. Det gjorde de. Spørgsmålet er nu, hvad han gør. Tør vi rykke frem nu, hvor der kun er 2 artilleristykker tilbage? Eller hvad gør vi? Vi har lidt svært ved at snipe dem fra den vinkel her. Så det vi gør er, at vi løber herover. Lad os få taget de der fusiliers ud. Vi kan godt prøve. Han vender sig om og prøver at tage os. Lad os se, om vi kan gøre noget. Jeg tror det ikke. Nej. Men så kan vi få nogle infanterister ind på banen. Our men are running, sir! Og jeg er godt tilfreds med det her. En gruppe mere tilbage. De giver ikke helt op, de lancers her. De kæmper. Jeg kan ikke forlange mere af dem i hvert fald. Lad os se, hvad vi kan gøre. Okay, er det tid? Jeg tror, det er tid. Lad os rykke frem, min herre. Det er tid. Koste, hvad det koste vil. Det er tid, mine herrer, at danskerne marcherer ind i en havlstorm af kanonkugler. Men vi har fordelen med alle vores grenadere. Det burde vi i hvert fald have. Der er Young Guard her. De er altså også nogle bæster. Og på Yamas holdet her. Alle hestene er herover. Udmærket. Lad os rykke frem, mine herrer, til den her position. Jeg håber om, at vi kan få stoppet ham. Han skyder allerede på os, men lad os håbe, at vi når frem. Og kan få skudt igen. Og at det der regiment får vi taget ud med vores lances. De her herover kan lave en pincer move den vej. Faktisk så kan hele den her linje lave en pincer move den vej. Vi burde have den her. Folk, French conscripts og den her Young Guard, som er nok det værste på slagmarken lige nu. But the Young Guard are running. Han omrokerer, ser det ud til. Han prøver at stikke af, tror jeg. I won't have any of it. Fremad. Jeg vil ikke have, at du stikker af, du. Stay in the combat, even though if we lose the lancers, let's keep going. Og træk jer ud herfra. Ind i formationen, de her. Let's make this a slaughter. En gruppe linjeinfanterister er kommet ind på slagmarken, men vores grenadere har
resten burde rydde op nu. Let's go. Pinsa move. Tættere på. Jeg ved, det er risky, men det er det, der gør, vi vinder lige nu. Og han bruger ikke sin Colondi attacks på den rigtige måde. Kom så. Masse firepower into the fray. French conscripts, get rid of them. Sådan her. Vi har noget milits derovre, der ikke helt har tænkt sig at give op endnu. Vi rykker fremad. Sådan. Og de egyptiske franskmænd er de sidste stående. Sådan der. Næsten en hel episode i kamp, men jeg nægter altså at sende mine folk fuldstændig i døden, hvis jeg kan undgå det, som vi så her. Heldigt for os, at han var et fjols. 377 mod hans 1500 døde. Vi kan ikke nå ham, men han kan altså stinke en lille smule af her. Den franske her er stadig op omkring Aarhus, og kan ikke gøre så meget andet end bare at have de her rekrutterede soldater her. Og nu kan vi endelig tage den beslutning om, at vi måske burde angribe Slesia. Lad os bare gøre det, se hvad der sker. Og jeg er sikker på, at vi måske har en chance her. Vi besiger ham i hvert fald, så han ikke har en chance for at reinforce. Og hernede, der har vi altså den her kamp med Malte. Og hele subscriber-herren. Hvad skal vi gøre? Lad os få Thompson derind. Så han laver noget. Lad os tage den her, der er her, som er i gang med at replenish. Lad os bare få sat dem sammen til en gruppe. I Königsberg. Der har vi ikke råd til at kun hente noget mere, men jeg er ikke imponeret over Slesvig-dragonerne og Holstens kavaleri. Det er jeg altså ikke. Men de her drenge kan altså nå den her. Og fordi jeg ved, at jeg vil miste mere end 200 mand, så gør vi sådan her hurtigt. Godt. Vi har ikke noget artilleri. Har han, men vi har altså den her kolonne af soldater. Gruppe 1, gruppe 2. Det kan vi så ikke, fordi han er alene, men vi behøver ikke vores general, vi skal bare fremad. Let's go. Det er formålet lige nu. Kan vi bare skal frem. Glorious victory, sir, is soon to be yours. Godt. Vi har snipet hans artilleri. Vi stikker af fra de der chasseurs, som jagter os hen over marken. Lad os bare lave en linje her i skoven. Infanteri! Læg an!
Fyr! Det var det ene regiment. Den ene eskadron. Her er det den anden eskadron, der stormer imod os med deres cavalry rifles. Forhåbentlig så kan vi nå at stoppe dem. Ikke helt, men næsten. Jeg tror ikke rigtig, vi har behov for at hoppe i square formation. Det burde være rimelig hurtigt overstået. De slås trods alt mod grenadererne. Winning slightly. Det burde på ingen måde være muligt. Anyway, vi gør sådan her så. Combatant winning. Du må da have spist søm til morgenmad. Tak. Og så er der kun tilbage at sætte herren fremad. Full speed. Hertil. Kom så. Lad os se, hvornår han reagerer. Det gør han nu. Men er det tids nok? For alt det, der bliver bombarderet lige i hovedet på ham, har han ikke en chance. Let's go. Intet bliver efterladt til tilfældighederne her. Han prøver at storme. Den her gang skal vi ikke have noget af det der, så vi gør sådan. Square formation for the win. And you are dead, my friend. Hold your fire. Continue. Speedy, speedy. Udmærket. Sådan gør vi det. Sådan får vi ryddet det op. 43. Tabte. Det er jeg tilfreds med. Lad os tage den gruppe mænd ind i Danzig. Det kan de ikke, men vi kan nu. Det lader os. Ja. Bare rykke ind i Danzig igen. To fullstacks armies stående her på fronten. Og en besiege herovre. Han kommer nok herned. Men jeg har ikke tænkt mig at angribe. Jeg har bare tænkt mig at frembrokere, at han flytter sine mænd lidt. Og hernede. Alt det til næste gang. Husk at like videoen. Husk at subscribe. Til vi ses igen, mine damer og herrer. Hej hej!